Vinderen er Lene Beyer. Lene, årets stjerneskud, det er dig. Det er Billedbladets læser stemt dig ind som. Og det fik altså tårerne frem på kinderne af dig. Hvorfor det? Jamen, fordi det havde jeg bare ikke regnet med. Og det gør det også nu, når du spørger. Altså, det havde jeg bare ikke regnet med. Altså, jeg synes, at de andre var helt sindssygt gode. Altså. Jeg havde bare ikke regnet med det med mig. Så tak for det. Og med tårer i øjnene, glædestårer, der skal du ind og hygge dig lige om lidt. Du rette en særlig tak til dit hjertes udkårende. Hvorfor? Jamen, fordi Anders er bare, altså, vi sad hernede sammen for et år siden, og da vi kom hjem, så, det lyder i lunch, at vi gik hernede sammen, og så gik vi ned og købte en hotdog. Og jeg sagde til ham, Anders, jeg vil ønske, det bliver mig en dag. Og så var han bare sød og sagde, det gør det, Line. Ja. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.